Hvis du har fundet din drømmeuddannelse ved VIA, og du kan se, at dit gennemsnit måske ikke er højt nok til, at du kan komme ind på uddannelsen, eller du måske har været ude og arbejde et sted med lige præcis det emne eller det fag, som du gerne vil søge ind på, så kan du søge ind via kvote 2. Kvote 2 betyder, at man skal søge tidligere på året. Man skal faktisk søge allerede den 15. marts kl. 12. Inde på hjemmesiden, på den uddannelse, du gerne vil søge ind på, der vil det fremgå, hvilke krav de stiller til en kvote 2-ansøgning. Nogle vil måske gerne have, at du skriver en motiveret ansøgning og beskriver lidt, hvorfor du lige nøjagtigt vil ind på den uddannelse. Andre vil gerne have nogle lønsedler vedlagt som bevis for, at du faktisk har arbejdet et bestemt sted. Og andre igen vil gå ind og kigge på, om du har de rigtige karakterer i nogle bestemte fag. Det er vigtigt, at der i din ansøgning står, hvilke beviser du vil uploade. Så skriver du, at beviserne de kommer senere, så kan du uploade dem til systemet helt frem til den 5. juli kl. 12.